Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil vise jer et godt trick til, hvis I strikker med mere end én tråd. Rigtig mange projekter lige nu er strikket i dobbeltgarn, eller tredobbelt, eller firedobbelt garn. Og det kan nogle gange give nogle udfordringer, så man ikke får begge tråde med. En rigtig god løsning på det er at vælge de rigtige strikkepinde. De strikkepinde, jeg bruger, når jeg strikker i dobbeltgarn. Her strikker jeg for eksempel i en tynd silkemohair, som er jo en medløbertråd i rigtig mange projekter nu. Og i en hørgarn. De to har jeg kombineret. Og for at mine masker skal følges ad, og jeg ikke kun får fat i den ene tråd, så bruger jeg Prüms ergonomiske strikkepinde. Prüms ergonomiske strikkepinde har en speciel spids. Det er sådan en lille bulkspids, så de fortsætter ikke bare ud i en spids. Og det betyder altså, at masken kommer til at hænge her og ikke render baglæns, når man strikker. Så måden, jeg strikker på, er helt som jeg plejer, men det er simpelthen den spids, der gør, at jeg får hele tiden begge tråde med. Så når jeg fanger masken her, så ryger den ikke baglæns af, fordi den ligesom ligger nede i den fordybning, der er i pinden. Så der skal rigtig meget til, hvis jeg skal skubbe den ud over spidsen. Så ved at bruge de her Prüm ergonomiske pinde, så er det altså meget let at strikke med to tråde, tre tråde eller fire tråde. Mange andre pinde, der får man altså enten får man fat bare i en tråd, fordi de er mere spidse, så kan man bryde ind imellem garnerne. Eller at de ligesom render baglæns, at den ene tråd falder af. Men det undgår man med Prüms ergonomiske pind. Udover bulkspidsen her, så er Prüms ergonomisk rundpind også speciel. Nu sætter vi lige speeden op her. Fordi den er trekantet. Så det, jeg holder ved her, er trekantet. Selve pinden er altså trekantet i det stykke, og det giver et rigtig godt greb, når jeg har fat i den. Samtidig har den en meget blød og smidig line, som garnet glider rigtig godt på. Der er nogle fine overgange her, man ikke mærker, så man ikke skal sidde og skubbe maskerne op over kanterne her. De findes fra størrelse 3 og op til størrelse 10, og de findes i 60 cm og i 80 cm. Og de findes også som strømpepinde. Så en nem måde at undgå og mist og få sådan en lang tråd, der hænger i dit projekt. Det er brandærgerligt, når man er kommet godt op af, og man kan se, at der hænger en mask, man ikke har fået hele tråden med. Så løsningen er at bruge en pind med en bulkspids, og det har man på Prüm ergonomiske rundpind.